Hej hej, mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas, min kanal, velkommen til. Jeg havde faktisk nogle planer om, hvordan og hvorledes den her pakke her, den skulle afleveres. Men det blev ikke til noget. Min datter, hun vil ikke samarbejde. Og sådan kan det jo gå. Det forstår jeg også godt. Hun har ikke lyst til altid at være med i YouTube-videoer, det er også okay. Men åbnes, det skal i hvert fald. Og jeg har ikke andet til, for jeg har siddet på divan hele dagen lang og bare set YouTube og videoer og Facebook og alverdens ting og sager. Der er ikke noget vlogging i dag. Der bliver den her video, det er sådan set det. Men den her video her, den drejer sig lidt om noget, som jeg har bestilt. Og det er den her. For at få noget bedre lyd, fordi jeg synes, der mangler... Når min datter for eksempel snakker bag kameraet, så synes jeg, der mangler noget lydopfangning derfra. Og det er sådan set det, jeg har valgt at investere den her i. Og samtidig har jeg lagt mærke til dem her. Jeg vil sige til den her lille mikrofon, jeg har til at sidde heroppe. Og en mikrofon, jeg har til at sidde på mit GoPro. Og så den her, den kender jeg så ikke. Så den kan jeg ikke udtale mig om. De små mikrofoner er ligesom om, at de giver en dybere lyd, end den, jeg har til at sidde over på mit Canon-kamera. Den giver sådan en ikke en hul lyd, ligesom mit GoPro-mod, det gør. Men den giver en hul lyd af en eller anden art, hvor jeg skal sidde og putte lidt dybde i, eller noget bas i. Skal lige se, hvor satte du der en hul? Den satte sig der. Så er det sådan set det, der kommer til at foregå i dag, det er den her video her. Og den er ikke særlig spændende eller noget som helst, og jeg fortæller ikke en masse jokes, og der sker ikke en dyt bot. Jeg går lige ud og henter mit GoPro-mod. Fordi normalt så render jeg rundt med den her, og der er et batteri normalt også, men det har jeg pillet ud, fordi at det står til ladning. Og så slider man simpelthen det her skidt her ind i. Sådan der. Og lukker den, starter den op, og går og snakker til den og vlogger sådan her. Så har man ligesom et problem her, hvis jeg for eksempel vender kameraet om, og vil vise jer noget, så kan jeg ikke snakke til jer. Så derfor, så har jeg jo tænkt mig, at derfor investerede jeg i den her, og sagde til mig selv, at det kunne være en god idé, en god løsning. Der er nogen, der har spurgt mig til, hvordan overledes det her GoPro-mod egentlig irriterer mig. Og det gør det for eksempel ved, at jeg trykker her, og det vil ikke starte op. Det her, det er powerknappen er til. Og så skal det sådan set starte op. Men det gør det ikke. Jamen, så bliver jeg irriteret. Og så trækker man den her ud herfra. Og så trækker man batteriet og trækker ud og sætter ind igen. Og så sætter man den her på igen. Og så lukker man den der ned. Så nogle gange, så går displayet sådan lidt i crack. Eller hvad man nu skal kalde det. Det fungerer ikke optimalt i hvert fald. Jeg ved ikke, hvad Kirsten hun laver, men hun laver et eller andet. Er det så, at jeg nogle gange forsøger at starte en video op, og vil gerne optage nu her, så skal jeg gøre alt det, for at kan sætte batteriet ind igen. Og nogle gange, så er det ikke nødvendigvis batteriet, så er det bare, at den skal startes op. Og... Ja, men jeg synes, den begynder at drille lidt. Og så ved jeg ikke, om I kan se det, hvis jeg gør sådan her. Selve displayet har fået nogle blå mærker, og jeg aner ikke, hvad de kommer af. Om det er frost, eller om det er... Ligner det lyn, eller hvad? Nej, det gør det ikke. Det er bare nogle pletter. Jeg aner ikke, hvad det kommer af, men tingen ved den her video var sådan set, at jeg skulle prøve at se, om jeg kunne skifte. Om jeg kan. Selvfølgelig kan jeg det. Spørgsmålet er bare, om jeg gider. Kirsten, tag nu lige en chill pill med dine negle der i det gulv der, man. Jeg prøver at lave en video her. De lille ostebøvs. Kan du ikke lægge dig over i kurven? Tydeligvis ikke. Hun skal ligge ind under mine fødder lige om lidt. Så det jeg egentlig kigger her, det er, at det her det er en tovejs mikrofon. Og det er sådan set det, jeg har været på udkig efter. Der er lavet lidt forskellige udgaver af den her, men jeg kan godt lide Boya. Jeg kan godt lide lyden fra Boya, og jeg synes, Boya faktisk laver ganske udmærket system, som ikke sidder og flagrer, som jeg er lidt bange for, at den her den gør. Og det er nemlig det, som en anden en også gør. Ja, det er faktisk akkurat samme system. Og den er ikke super god. Så derfor så er jeg mega glad for, at jeg stadigvæk har den her over, så kan jeg bare nøjes med. For den her, den er ret stiv i det. Hvorimod den her, den giver sig her. Ikke også? Og det ønsker jeg sådan set, ikke? Sådan der, ikke? Den der, den er altså bare stiv i det på den helt rigtige måde. Og det er det, jeg satser på, at det er en god ting. Nu skal vi lige prøve at se. Hvis vi nu tager den her og sætter i den her, hvis vi kan det. Hvis vi overhovedet får lov til det. For den er godt nok smal i forhold til den åbning der. Skal vi se. Den skal sidde helt derinde. Det næste, jeg er spændt på, det er vindhætten. Prøv at se, hvordan den sidder og dingler der. Det gjorde den jo ikke før i den anden. Og det er sådan set derfor, at jeg holdt op med at bruge den, der hedder RØDE. Og den har nemlig det samme system, og det den gør, det er, at den sidder bare og banker ned i hvad der så ender nedenunder. Og det går lige i mikrofonen, og det er mega træls. Så det er ikke optur over. Derfor vil jeg egentlig gerne have, at man fik fat i en ny en af dem her måske. For den her er ret effektiv. Godt. Så det vi egentlig skal her, det er, at vi skal sætte den på her, hvis vi må kan.
og må. Jeg forestiller mig ikke, at den er tykkere end den derovre, men jeg holder det nemt godt fast. Og jeg skal bare sætte tommelfingeren på den rigtige side. Sådan der. Og så drejer vi den her herover af. Der er et lille jack til høremikrofoner lige der. Og kablet her kan så ikke tages af. Så ødelægger man det, så skal man have en ny mikrofon. Mulighed for ulempe, det kan det godt være. Jeg er lidt nysgerrig på, om vi så er så heldige, at i den her, der finder vi simpelthen lige nogle demidutter til at sætte på imod vindmodstand. Yes, det er der. Der er både sådan nogle her, der er krøllet godt sammen. De skal så på hver sin side, sammen med sådan en her, som er en død kat. Jeg har hørt lidt om, at de er ikke de bedste, fordi de går ikke ind over. Så det kunne godt være lidt træls. Hvor har vi den? Den var der. For djævlen størst. Så er spørgsmålet om, nej, jeg skal højst sandsynligt have den der muffe, kunne jeg forestille mig, ind i den her pude død kat. Muffe ind i død kat. Det er i hvert fald sådan, jeg tænker, det er. For det her... Jeg stod op på tanken, og der blæste som en stinkdyrenes pelikan, numseagtigt, et eller andet crazy noget. Jeg aner ikke lige, hvordan jeg skulle beskrive det, men det er i hvert fald meget kraftigt blæs, og du kunne ikke høre det i den her, som jeg overhovedet ikke. Det var jeg lidt fascineret over. Så jeg håber lidt, at det er den samme effekt, jeg får, når jeg benytter mig af den der mikrofon. Nu skal vi måske lige have skumhætter til at udvide sig. Det kunne da være dejligt. Eller, jeg ved ikke, om skumhætterne kan gå på separate. Og så ikke have plads til den her der døde kat her. Fordi det er godt nok også, det er godt nok også noget af en lille bitte vindhætte muffe tingest. Jeg ved ikke. Det ved jeg godt nok ikke. Det er faktisk lige lidt irriteret. Men jeg er bare vant til at sige, det er jeg så spændt på. Og det siger jeg bare lidt for mange gange, og det er faktisk ved at gå mig lidt på. Jeg er altid spændt, når det kommer til nye ting. Jeg er så spændt. Jeg er gammel gnave i mand. Jeg skal ikke være spændt. Skidt, det skal bare virke for at investere i det. Gammel gnave i mand. Ser ikke ud, som om man kan få den på sammen med sådan en muffe disse der. Mufferne her, det er jo som regel kun popfilter. Altså dem, der tager de, hvis det skal sidde tæt på, ikke? Dem der, det er designet for at... det bliver også spændende. Kan de så bare glide af? Det kan de godt. De skulle måske have en klat lim eller sådan noget. Fordi jeg har det samtidig med at putte skidt i lommen, og så hvis den ene muffe disse der, den lige pludselig falder af hen ad jorden, og så er den jo væk. And it's gone, gone, gone. Så kan man sætte den på... telefon og kamera. Vi skal nok have den på kamera, tænker jeg. Jeg aner ikke, hvad forskellen er på kamera og telefon. Er det forskellige lydfunktioner? Så kan du sætte den på front, og du kan sætte den på måsen, og så kan du sætte den på front og måsen, sådan så den optager fra begge sider. Og det tænker jeg, det vil være helt oplagt at gøre det. Så der er sådan tre klik her, og så den der over på PC, eller kamera. Ja. Made in China. Det er godt nok. Det er jo sådan set lidt ligeglad med, hvor den er lavet den. Vi skal bare bruge den. Og så skal den have den her på her foran. Jeg håber om, at det også er godt. Men klatlin kunne godt være, at det bliver aktuelt. For jeg plejer som regel aldrig at gå nogen steder uden min vindhætte. Og hvis det så bliver noget helt givet, så må jeg tage den her med. Som en ekstra dims. Ikke sådan, bare lige her i starten for at finde ud af, hvordan det her det fungerer. Fordi det er lidt træls, hvis de her hætter her, de falder af hele tiden. Så skal de have en klatlin eller et elastik eller et eller andet. Men små mikrofoner, synes jeg lige i øjeblikket, giver lidt bedre lyd end de store. Shotguns, ja. Det var sådan set det for i dag. Jamen, jeg har ikke noget til jer. Jeg har siddet på sofaen. Min datter har været sur på mig 3 gange, og Kirsten har bare ligget i kurven og lavet ingenting. Altså, der har ikke været noget. Jeg har ikke lavet mad. Jeg har ikke noget som helst. Jeg regner med, at lige om lidt, så skal vi se en film, og så skal vi have noget at spise af en eller anden art. Hvad det bliver til, det ved jeg heller ikke. Så, nej. Det bliver en kort en. Og er det mega træls? Ja, det er det. Det er ikke lige det, man står og mangler og har brug for, når det er søndag. Det er jeg godt klar over. Der kunne man godt tænke sig, ligesom, at der var en god, lang video, som man havde noget at se på i den tid, man nu skal se på det, eller skal slå ihjel, eller hvordan det nu er. Følger en hardcase med, og kablet sidder på. Men jeg må sige, at den fylder noget mindre endnu, end hvad den her dimsatten gør. Ja, det ved jeg selvfølgelig ikke, om I kan se fra mine fede fingre. Men sådan er jeg også lige heromme bagved. Bup, der var en lille mikrofon. Ej. Og den har simpelthen front og bag. Og der har jeg været lidt misundelig på en, der hedder Holst. Holst, det er mig. Nej, det er ikke mig, men ham. Det er det, hans kanal hedder. Og grunden til at være et jaloux på ham, det er netop, fordi han har 2 mikrofoner af den samme størrelse som den her, som peger hver sin retning. Og så jeg den der var blevet lavet, så tænkte jeg, det er genialt, mand. I stedet for at have 2 mikrofoner, så har du kun 1 mikrofon, hvor du behøver strøm til. Der skal jo ikke engang batterier i, og det er derfor, jeg køber sådan nogle mikrofoner der. Fordi at de kræver ikke noget af dig. De kræver ikke ekstra batteri eller noget som helst overhovedet. Og det kan jeg godt lide. Nej, happy nu i! Kan lige... Ha, ha, ha. Ja, det er dejligt.
Jeg er ked af at skal sige det, men det bliver en sørgelig søndag. Ja, det er så lørdag for mig, men søndag I ser den for... Men jeg håber, der er lidt mere gang i den i morgen, som er søndag for jer. Ja, det bliver som mand. Nej, man skal lade være med det der, så bare sige. I morgen bliver nok lidt sjovere. Hvorfor? Fordi at vi skal ud og handle, og vi skal... Hvad var vi skulle? Jeg havde en masse idéer op i hovedet, at vi skulle noget. Og jeg skal måske til fotoshoot. Det ved jeg ikke endnu, om... Det kommer delen ind på vejret, fordi lige i øjeblikket, når jeg kigger ud af vinduet, så er der tåget, og det ser koldt og vådt ud og sådan noget. Men jeg mener, vi skulle være indenfor, og det er nede i Horsens. Der skulle gerne være et fotoshoot dernede, og jeg har sådan set meldt mig til. Så det satser jeg på, at det er det, dagen i morgen den kommer til at gå med, og så håber jeg, at jeg har de her kahunas til at optage dernede. Så jeg sidder lidt og undskylder på forhånd, så vil jeg gerne sige undskyld igen til herr P., fordi at han siger, at man skal ikke undskylde bare for undskyld. Og det er sådan set også rigtigt nok. Jeg bør heller ikke undskylde, så bare sige, at det er videoen for i dag, der er ikke mere at komme efter. Jeg fortæller jer bare, hvad jeg har lavet, og det er jo bare lige nul. Jeg har ikke lavet noget som helst overhovedet. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende, og så ses vi i morgen. Tak for nu. Og jeg har ikke mit Brumbærs logo på. Så det bliver lidt en sørgelig uge. Alt er bare sørgeligt, det er lort. Mig og min datter tager ud for at teste den nye mikrofon. Det bliver mega fedt, mand. Okay, min datter ved ikke, at hun tager ud og tester den. Eller vi tager ud og tester den. Men det gør vi. Det er sur nummer, så ved min datter. Skal du have noget musik, Kirsten, eller hvad? Det er lige meget. Jeg vil gerne have fred og ro i de lille hue. Det er lille bitte hue, lille bitte hue. Nej, det gider jeg. Okay, det er jeg godt forstå. Lad os bare træls at sidde der. Står det godt, eller? Det prøver jeg i hvert fald godt. Du får den musik. Larm skal der til. Når man lige vil stå på spil. Så er vi dem, der smutter. Jeg drømmer om hvid sandstrand. Med palmetræer og solskinsbad. Så vil jeg ligge i skyggen og drømme om bryggen eller eller andet med fritidsdrej. Kæft, hver gang du sætter den sele i, så lyder det som om du ligger og roder under bilen. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Hvad er det folk har lagt herind og dø? Jeg kan godt lugte ikke din sure tæer længere. For den var også i går. Og mine tæer, de er lige her. Ja, de er så fine. Ja. Det er små tæer der. Og det er små, små tæer. Ja, lad os se, hvad siger den så, når vi starter motoren, og der er motorly og sådan noget. Hvad sker der så? Får I så alt det der blæs op forfra? Ja, det er det, man... Det er faktisk det, man gør, når man siger, at man tester et apparat. Så lige se, går porten i. Yes, den gør så. Så tyrer vi. Nå, men det var fordi, jeg så en bil nede der i gangen. Den holdt bare med lys på og lavede ingenting. Så tænkte jeg, giv vi, om den er på vej heroppe. Men det var den så ikke. Godt så, vi er dem, der har rest op på Magadudi. Så kører vi fra McDonald's. I fik ikke noget som helst opkøb med herfra, fordi at GoPro den driller igen. Den lå bare lyst rød med indikatoren, som om den nok tog. Altså konstant. Så det ved jeg ikke lige, filen det gik ud på. Man bliver bare lidt irriteret og lidt frustreret over det her GoPro. Bare en gang imellem. Og når jeg så endelig skulle fortælle om alle de problemer, der var, så kunne jeg ikke huske dem. Det er også bare typisk. Det er bare typisk mig sådan noget. Nu tyrer vi hjem af. Skal vi lige tage en vindtest udenfor? Det var vindtesten. Det er godt at få en vindtest en gang imellem, det siger de store drenge over i klubben. Eller hvor de nu kommer fra. Det ved jeg. Hvor kommer de fra? Klubben? Ja, de kommer fra klubben. Det er helt sikkert klubben. Klubben. Det var dejligt, du gad at slukke det lange lys. Folk, der kører med toglys. Prøv at se her. Jeg forstår det simpelthen ikke. Jeg kan se deres lygter helt derude. Helt derude kan jeg se deres lygter. Okay, men der kan så ikke se lygterne. Jeg kan godt se lygterne, også uden en toglygt der. Og det irriterer mig simpelthen, at folk ikke kan finde ud af at køre med toglys. Der skal være så toget, at man ikke kan se en hånd frem for sig. Så tænder man toglyset. Og desuden så skal det være den sidste i gruppen, hvis man kører i konvoj, eller i, hvis man kører flere i en linje, så skal man ikke ligge med inden midt i med toglyset tændt. Så skal man være den sidste, der har toglyset tændt. Og det er det røde lys, vi snakker om lige nu. Ikke også? For dale mennesker. Er der sådan nogle ting, de kan bare irritere mig? Hvorfor skal det være så besværligt? Jeg forstår, jeg kom til helvede. Åh, nu bliver det varmt. Bup, ned med den her. Og så slukker vi. Det er weekend. Jeg vil også gerne lov at slappe af. Jeg vil også gerne lov at nyde den.
Det kan du ikke høre, fordi det er mikrofonen, sidder heroppe bagved. Bær over med mig. Det er weekend. Jeg vil også gerne lov at slappe af. Nej, man skal sidde hernede, for så fanger den ikke lyden ordentligt. Bær over med mig. Det er weekend. Jeg vil også gerne lov at slappe lidt af. Og så tager vi den derfra. Det er mandag. Det er snart mandag, og så kommer der til at ske en masse igen. Og så kan I glæde jer til det, fordi der er ude af døren, der er ligesom tvunget til at stå sent op, og vi har fået morgenmad. Weekend er ikke særlig spændende, hvis der ikke ligesom er planlagt noget, eller der sker noget, eller der er noget. Det er det jo mig for i dag. Tak for nu. Hold den flyvende.